Jeg klarer mig med de ting, som jeg oplever hver dag. De kan sagt, de er fucking vilde. I Kosovo er det meget kampe inde på Austerlitz og inde på batterifabrikken, som man kalder det. Det kæmpede vi simpelthen med skjold og knipler. Jeg tror, de talte til, der var omkring 1.500 albanere foran os, som vi reelt set kæmpede med. I var hvor mange? Omkring 300. Det var helt tosset. Men bagefter, så er det jo det der sus, og det er jo den, vi fortæller om, den der med, hold nu kæft, mand! Min hjelm, den flækkede. Jeg var nødt til at gå tilbage og få skiftet hjelm, fordi jeg har fået en brosten i hovedet. Altså, gør det ikke ondt? Nej, jeg havde hjelm på. Ja, men alligevel, din hjelm flækkede. Ja. Så tilbage, og så få en ny hjelm på, og så ud i rækken igen. Snot og tårer væltede bare ud, og man var en stor, man var fuldstændig gennemvedet af sved. Altså total kamp. Ja, man er sådan spændt helt op, man var helt høj. Så jeg kan huske, Borup, han stod ved siden af mig. Og han fik en brosten lige i skallen. Han har fat i mig, som, fordi vi står med skjoldet her, vi har et dippel med, så står han der. Og så kigger jeg over på ham, og så kigger han, jeg bare ser hans øjne, de er sådan helt åbne, så råber han bare, det er fucking vildt, man! Så det var den der. Jeg tror, han var 2 år yngre end mig. Han var bare en knægt. Fordi du får ikke adrenalin sus et andet steder. Det gør du så måske, når du får din første søn, så kan du måske godt stå og sige, det er fucking vildt, det her. Så det er deroppe, vi er. Hvornår får du det fucking vildt, mand? Ellers? Jamen, det gør jeg. Det gør jeg hver dag. Hver dag, altså. Hver dag. Jeg behøver ikke at have det på den måde der. Jeg kan sagtens klare mig med... Nej, jeg kan sagtens. Jeg klarer mig med de ting, som jeg oplever hver dag. De kan sagt, de er fucking vilde. At få et kram af en, der kommer bare og siger tak for mig. Det er okay.